Og vinderen er Flygge. Vinderen i kategorien Cross Channel er lykkedes med det næsten umulige, nemlig at løse den klassiske konflikt, der opstår, når online-salgskanalen indføres, for det er en mangeårig tradition for fysisk handel. Billedligt talt startede virksomheden med at slagte den hellige køer, og ved at inddreje den forskellige interessenter, har det været opbakning til projektet hele vejen igennem. Virksomheden har opnået flotte resultater ved sammenspillet mellem fysiske butikker, online og mobil. Ved den effektive brug af cross-channel har virksomheden opnået at få fat i kvinderne, der er sjældent for at sætte også i en af virksomhedens butikker. Men nu søger det inspiration på nettet, og bagefter sendes mændene ned for at hente malingen og især tapetet i de fysiske butikker. Virksomheden kan nu måned for måned se en markant stigning i antallet af ordre online, og ikke mindst på salg af tapet har virksomheden haft en kraftig vækst. Alle fysiske detaljkæder boller sig inspireret af denne virksomhed. Tillykke. Ja, det er utroligt at stå her efter 12 måneder kun. Ekstra tak skal jeg have, og tak til Borgni for en god indsats. Så det er super stolt. Tak skal jeg have.